Vi står herovre på DCU Camping København, hvor vi har sat en masse campingstole op. Der er faktisk 12 forskellige stole, og en række forskellige mærker har vi også fået samlet her. Og af de 12 stole, der er der en utrolig spændvidde i. Nogle, der er, kan man sige, der passer lige til din egen højde og drøjde. Så derfor så med den her test, vi har, jamen der er det vigtigste råd ud af de 12 stole, det er, at man simpelthen tager ud til den enkelte campingforhandler og ser på den stol og prøver den stol, som man nu godt kunne tænke sig. Den her stol, jeg har sat mig i nu, det er en Westfield Advance, og det er en af dem, som jeg personligt sidder rigtig godt i. Jeg er også relativt høj og lang osv., og noget af det, der er kendetegnende ved den her stol, det er, at der er en rigtig god sidehøjde til mig, at jeg er tilpas højt hævet her over jorden. Det er en behagelig benstilling for mig, og samtidig ligger mine arme også meget behageligt. Derudover er der den gode detalje med den her stol, at den kan bære. Der er lidt sådan en modstridende oplysning, om det er 160 eller 200 kilo. Men i hvert fald kan man sige, at det er en stol til store personer, til de tunge drenge eller piger i klassen, hvor man kan sidde i den her uden at skulle være bange for, at den lige pludselig spatter sammen under en. Så en dejlig stol, synes jeg, som måske især henvender sig til lidt store mennesker. Den her stol, den er fra Outwell, og det er en lidt speciel stol, fordi det er en stol, der kan folde. Altså ligesom de her festivalstolen, man folder sammen og putter ned i en pose, når man skal på tur. Den her kan det samme, blot at den store forskel, at man sidder væsentligt bedre i den her. Det er en positionsstol, der er flere indstillinger, plus at med det her, kan man sige mesh, eller hvad kan man kalde det, det her bløde stof, der gør, at du kommer til at sidde rigtig, rigtig behageligt. Det er i hvert fald en stol, jeg vil vælge, hvis jeg skulle på festival. For den fylder stort set det samme, når den først er kommet i posen, som en hver anden festivalstol. Jeg står foran den her stol, der hedder Crespo. Det er et spansk sådan high-end mærke inden for campingmøbler. Og noget af det, som er specielt ved den her, det er, at nakkestøtten her, den er anderledes, end den er på de andre stole. Det her, det er sådan en, man kender fra bilindustrien, hvor man simpelthen kører den i en skinne op og ned. Sådan meget virkelig god kvalitet og en fed detalje, synes jeg, ved stolen her. Den kan bære 140 kilo, så det er altså også i den forstand noget, kan man sige, noget kram og noget gods. Crespo er også et relativt dyrt mærke. Sådan er det jo med, kan man sige, når det er noget oppe i den øvre ende. Men man får altså også fed kvalitet for pengene, og der er det specielt ved den her, at man får faktisk 5 års garanti på det her produkt her. Plus, at man, hvis man går ind og registrerer sig på nettet, får man yderligere et års garanti. Så man får altså 6 år i alt. Plus, at man også har den fordel, at man kan købe stumper, altså man kan købe reservedele til, hvis noget skulle gå i stykker. Så har man altså mulighed for, at man kan udskifte det, hvis det er, at det er noget, som ikke lige er dækket af garantien. Så det er jo også i forhold til alt det her med bæredygtighed osv., så er det altså en stol, man kan have i rigtig mange år. Og det gælder i øvrigt, vil jeg så sige, alle de her 12 stole, vi har her, er jo alle sammen kvalitetsprodukter. Så der er ikke noget af det, der er noget skræmmende, og det er den her bestemt heller ikke. Den her stol, den er fra WeCamp. Og det er den her, de har taler model XL. Og den her XL-model, det er altså den med den ekstra brede, kan man sige, sidebredde på hele 54 cm. Det er en stol til de mere robuste og lidt mere tunge drenge. Den kan bære helt op til 150 kilo. Og det er faktisk den stol, som jeg er faldet for ud af de 12 stole, som er med her i dag. Stolen, jamen, den er altså en kvalitet og en vis stivhed og en robusthed, som fuldt ud kan forsvare rigtig, rigtig mange års brug. Så det er i hvert fald en af mine, i hvert fald min favorit. Den her Isabella Thor-stol, det var faktisk den, der fik flest point i vores afstemning. Vi gjorde det sådan, fordi Stefan og jeg er begge to relativt store mennesker, for at få noget mere diversitet i det. Så bad vi samtlige vores kollegaer om i DCU-huset at være med og teste de her stole. Fordi der er nogen, der er høje og lave, og der er alle mulige former på vores gode kollegaer. Og der var der simpelthen flest, der følte, de sad godt i den her. Samtidig er det en stol, som er meget nem at slå sammen, og som er meget nem at åbne igen. Og til en meget fornuftig pris. Så det er simpelthen en rigtig god all-round-stol, som stort set fik point af samtlige vores gode kollegaer i DCU-huset, og hvor man faktisk også sidder rigtig, rigtig fint. Og samtidig er det også en ret let stol, som er sådan okay, ikke alt for tung eller besværlig at håndtere. Så samlet set gør det altså, at det er den her stol, der har fået flest point.